Montage af tagrem. Tagremmen er placeret mellem tagspær og murværket. Tagremmens funktion er at fordele den lodrette trykkraft fra tag på murværket og sikre, at de vandrette kræfter fra vinden kan overføres til murværket. Tagremmens funktion er ikke at overføre lodrette trækkræfter fra sug på taget. Dette gøres ved hjælp af forankringsbånd, der er indstøbt i fundamentet. Som rem kan anvendes en planke på 38 x 100 mm, der placeres centralt på muren. Er taget tungt, vil egenvægten sikre, at remmen forbliver på plads. Men er taget let, skal remmen skrues fast i murværket for at sikre, at vindlasten kan overføres sikkert til murværket. Som skruer kan anvendes selvskærende karmskruer eller lignende med en længde på ca. 150 mm. Gennem rem og murværk bores en række huller med en diameter lidt mindre end diameteren på de aktuelle skruer. Borediameteren kan normalt aflæses på skrueindpakningen. Hullerne bores således, at de rammer andet skifte midt i stenene. Befæstelsen skal foregå i andet skifte, hvor der er fuge omkring hele stenen. Skruerne placeres f.eks. i hver anden eller tredje sten. Dimensionerne og afstande skal fastsættes ved beregning. Det er vigtigt, at der ikke bores i murværket, før dette er tilstrækkeligt hærdnet. Stort set alle skader i samling mellem murværk og tagrem opstår, fordi der er boret i murværket kort tid efter det er opført, og dermed ikke tilstrækkeligt hærdnet. Kommer der revner i de øverste fuger, kan samlingen ikke overføre de vandrette kræfter. Der er derfor murværket hærde i mindst en uge, før remmen monteres.